fuck out of bed, bitch. Go. Get up, get up. Again, they got gold. Gotta wake up. Gotta wake up, bitch. Get up. Roskilde Festival 2023. Here we go. Lige om lidt, så kommer mine venner og henter mig, og så skal vi til Roskilde Festival. For at vinde på, ikke? Ja. Roskilde! Roskilde! Kom nu, Roskilde! Camp Trap, let's go! Camp Calzone! Roskilde 23. Hold da op, hvor er der meget nu. Så står vi her. Vi har en trailer, fordi vi har været så meget. Det her, det er den pressede periode. Det er der, hvor man går frem og tilbage og henter sine ting. Og folk er ikke så glade lige nu, men de bliver glade om kvarter 20 minutter, når de kommer frem til camp. Vi er endelig kommet til Roskilde. Vi har brugt mange, mange timer på at sætte op og gå frem og tilbage, fordi vi havde alt muligt lort med. Men nu er vi klar. Folk har endelig settled down, lukket sin femte øl. Og vi har vores dame, der passer på os. Finkeblaster, let's go! Skål til Roskilde, nu begynder vores eventyr. Ja, den varmeste dag i dag på Ros. De siger, det bliver 30 grader. Og klokken er sådan her 8 om morgenen, og jeg kan allerede mærke, at det er forfærdeligt varmt. Så nu skal vi ned og bade og lige vaske alt det klamme sved af os. Er vi ready i august? Jeg må sige, derude fod, det er sådan, du drikker. Jeg har aldrig nogensinde stået i kø for at komme ned og bade. Okay, det her. Har du ikke gjort det? Nej. Det er næsten Vingegård. Han er der. Jeg skal hoppe i nu. Ja, Max han skal hoppe i nu. Er du klar? Yes. Husk ikke at sluge i vandet. Der er lort i vandet. Der er lort i vandet. Der er lort i vandet. Jeg ved ikke, hvilken jeg skal vælge, så jeg tror, jeg spørger en random inde i storen, hvilken jeg skal have. Pia Wigert, vælg min tatovering. Ja. Pornstar. Jamen, pornstar it is. Jeg er en gigolo. Pornstar tatovering. Wow. Wow. Johan og jeg er i gang med at lave vandballoner, så vi er kastet på randoms. Vi er pranksters. Er du klar til råd? Ja tak. Jeg rammer lige en for det for dig. Kan I se dem, der kysser lige derovre? Tre, to, en nu.
kaste igen, kom nu. Nej. Hvad fuck foregår der? Jeg skulle forbi en eller anden random pige, der bare ligger lige ude foran mit telt, for at komme ind i mit telt. Hun tager rimelig passed out ud. Det kan være, at jeg skal give noget vand. Vil du have noget vand? Vil du have noget vand? Okay, lige nu, så vi er på vej til Kvitterfest. Det er mig, AC og Tramme, der skal afsted på eventyr. Vi glæder os mega meget. Skål på den. Status for Glimmerfest. Status for Glimmerfest. Fucking vanvittigt. Hør her, kom, tag lidt shot her, vi laver lige vlog. Tag lidt shot her, Stabus fungerer fest. Sindssygt. Ja. Enig. Hold da helt op. Jeg fucking glemmer i lort. Glemmer på det. Vi har det mega. Ja, vi har så. Vi kan godt blive fulde. Skal vi tage en bong så? Fuck ja, vi skal tage en bong. Sådan der! What? Så tag en lykkehjul på YouTube! Live det her, live det her! Ølvald! Farlak, det gør jeg! Det der telt, hvad fuck sker der for det? Skal vi ikke lige en eller anden telt, hvad? Oh, fuck! Ej, prøv, er det okay? Nej, bror. Så er der mad. Stærk. Jeg føler, det er det første rigtige mad, vi har nu. Vi skal til Lille Lars nu, og vi glæder os fucking meget. Altså, det er den koncert, jeg glæder mig allermest til på Roskilde Festival 2023. 100%. Det bliver noget af et fucking show. Don't ever say it's over. Twerk! Need a boy who can cuddle with me all night. Give me one, let me long, be my sunlight. Tell me lies, we can argue, we can fight. Yeah, we did it. Oh, det var godt, du stoppede, bror. Oh my god. Hvor du flyver bare ind. Jeg faldt for en. Jeg faldt op for dig. Don't feel right when it's late at night. It's just me and my... Fuck, folk er dårlige, man. Lille Lars koncerten. Amazing! You should go to Roskilde. Jeg har nu prøvet i 3 timer at komme ind backstage på orange scene. Jeg tror, jeg bliver nødt til at give op. Lille Lars og mit interview, de kommer ikke til at blive til noget alligevel. Derfor er jeg trøst til spiser lige nu. What a night! What a life! What a night! Godmorgen alle sammen. Det er nu fredag, og fuck ja, jeg har en presse. Det var en fucking hård dag i går. Sådan, jeg ved ikke engang, om man overkommer til klokken 6 eller sådan noget, men med bis lige nu. Jeg tror bare, at vi skal slappe af, høre noget Justin Bieber, og så bare drikke en øl. Selvom jeg ikke har lyst til det. Vi har lige spist morgenmad, og så kommer nabokampen op til os og giver os kage. Ah,
Vi får tungen på. Slag, det er Strike, baby. Hey, kom nu her, Lenny. Bare kom her. Kom her. For det her kommer nok til at være en af de vildeste koncerter på orange scene. Roskilde 2023. Jeg glemte lige at sige, at jeg har drukket rigtig, rigtig meget, og så er jeg rigtig fuld. Er vi klar til at danse lidt sammen, Roskilde? Jeg sværger, at folk finder på nogle skøre ting her. Blindfold all the way to the camp. Challenge accepted. 3, 2, 1, go bitch. Ej, ja, du skal bare følge min koordinater. Vi går bare lige ud. Fuck, du er. Det er meget hyggeligt. Lidt mere venstre. Lidt mere venstre. Bare en lille bit smule. Så går du på sti nu. Ja, det er fint. Følg bare. Kom bare lige ud. Og så et skarpt sving til venstre nu. Ja. Lidt mere til højre nu. Lidt mere. Og så til venstre. Og skarpt sving nu. Så skarpt sving nu. Og så stopper du. Det er vi fremme. Ja! Ej, hvor lækkert. Det er en god måde at slutte Roskilde Festival af på. Ej, hvor er vi smadret, men det her, det er jo godt af.